I det her helt særlige rum, som er rummet med de fire temperamenters synæstetiske portrætteringsmetode, der oplever vi nu som fysisk virkelighed, at beskueren, den besøgende på udstillingen, kan fuldende den cirkel, som er sat i gang ved, at modellen, de syv portrætmodeller, det er i virkeligheden syv firedelte portrætter, der er delt op og anbragt på hver sin væg i hver sit temperament, der forholder sig til Carl Nielsens anden symfoni, opus 16, med undertitlen eller titlen De fire temperamenter. Den usynlige musik bliver gjort synlig gennem, at modellen lever sig ind i musikken, bliver et med musikken, lader musikken forme sine ansigtstræk. Så er der den fantastiske, skal vi sige, sidegevinst, som er dukket op i forhold til, at det, som sker, er jo at skabe det bedst mulige grundlag i forhold til at vælge et enkelt ansigtsudtryk, som kan repræsentere modellen, som kan repræsentere den portrætterede, som kan repræsentere funktionen af den portrætterede. Alt det, der hører med i at samle, koncentrere et helt med et enkelt menneske i et enkelt ansigtsudtryk, i et enkelt portræt. Og der er det formidabelt, hvor stærkt det for mig opleves at fungere i et meget frisk eksempel på et netop afsløret portræt af Tine Lenhardt, vi har her, hvor portrættet af hende som biskop i Odense Domkirke blev præsenteret for nyligt, hvor det var en formidabel kvalificering for mig i mit arbejde med at finde det endegyldige ansigtsudtryk i det færdige officielle portræt. At Tine Lenhardt havde arbejdet ufatteligt koncentreret og meget, meget modigt i de fire temperamenters metode. Da Carl Nielsens anden symfoni blev uopført i 1902, blev den blandt andet misforstået i retning af at være en symfoni, men fire løsrevne satser, der egentlig ikke havde noget særligt med hinanden at gøre, andet end at repræsentere fire temperamenter. Jeg har oplevet gennem mere end 60 samlede gennemlytninger af den samlede symfoni, og mange flere af hver enkelt sats, at der er i den grad en progression i oplevelsen, der er et oplevelsesforløb, som er fastholdt. For mig har det betydet, at det er i første omgang med mit selvportræt, og dernæst i forhold til de første seks modeller, hvor det er blevet til færdige værker, der er det en rejse, der en emotionel rejse, som stiller skarpt på de fire enkelttemperamenter, og det får følelserne til at spille hovedrollen i portrætteringen. Jamen, det er jo det der er gnisten i forhold til det menneskelige rum, og det er også det, der fuldender rejsen fra det yderste, med eksemplificeret i værket, Woes Wart soll ich werden. Nu er vi her nået helt ind i det inderste i en relation, i helt usædvanlige momenter med et andet menneske. Og det er det, der er eksperimentet, om vi kan opnå et yderligere, et stærkere, måske mere præcist, i hvert fald et nyt mødepunkt med et andet menneske ved at bruge synæstesien og bruge det, som sammenkoblingen af sanser kan tilføje.